Hvad sker der derude? Det er Pemi her. Jeppe Jakobsen er tilbage med en single, og jeg glæder mig. Hvis man har fulgt min kanal, hvis man har set nogle af de andre Jeppe Jakobsen videoer, så ved I, at han er en gut, jeg ser enormt potentiale i. Jeg prøver at gøre introen rigtig kort den her gang. Jeg vil bare sige, smid en kommentar og skud ud til alle jer, som støtter de her undergrundsvideoer her. Det er så fedt for artisterne, det er så fedt for mig. Jeg synes, det er noget helt specielt. Der må være et label, der snart vågner op og forstår, at ham her skal på kontrakt. Altså, der ligger nogle banger, så venter det, jeg er sikker på. Altså, ham her, ikke også? Nej, nej, nej. Ny single hedder Hotel California. Og nogen af jer vil med det samme tænke på den her klassiske sang. Og det er faktisk også den, der er blevet trukket nogle inspirationer fra, siger han. Så lad os høre det. Jeg glæder mig enormt meget til at tjekke den ud. Forventningerne, de er skyhøje. Hotel California. Pausen er fortjent, men du aldrig slipper væk, nej. Gennem alle de år, ja. Det er derfor, det er så sygt, men det stadig stikker dybere. Du kan komme og se det selv, hvis du ikke kan stole på det. Bare parker ved det. Og så i hvert fald også et tight beat, han ikke har været på før, jeg er ret sikker på. Jeg bliver nysgerrig nu. Du er sund og værd og vel, bare lad være med at glo på det. Hvis du mangler tro på det, må du også der sørge for byen. Skønt at sippe min ven. Tusind tak. Jeg giver mening. Det kan ikke kopiere det der. Det er en sikkerhedsting. Mangler mit kick, så jeg tænder op. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg har det med beatet. Men jeg nyder sådan, hvordan han forkæler med lidt toplines undervejs. Og der er sådan, der er nogle gode switch-ups og sådan noget. Jeg skal lige have det hørt. Det er for tidligt at komme en holdning endnu, synes jeg. Boom, bav, så der bogstaver på CD'en. Danser i echo og lukker i. Hver gang du går, det bliver underligt. Og så for fuck i morgen, om det bliver underligt. Så i det mindste ved du lige, hvor du kan finde mig. Hotel California. Okay, nu er jeg spændt på, hvor vi skal hen. Pausen er fortjent, men du aldrig slipper væk, og gennem alle de år, ja. Det er derfor, det er så sygt, men det stadig stikker dybere. Hotel California. Pausen er fortjent, men du aldrig slipper væk, og gennem alle de år, ja. Det er derfor, det er så sygt, men det stadig stikker dybere. Okay, så det her, det var den anden single siden hans comeback. Også en god sang, ligesom den der Ligesom Mig, som også kom ud nu her for nyligt. Hverken den her eller Ligesom Mig er crazy magiske sange, synes jeg, desværre. Jeg er kæmpe fan af Jeppe Jakobsen, og jeg har lyst til at understrege hver gang, fordi selvom at han måske lige har ramt ved siden af med de her sange her, så synes jeg bare, at jeg stadigvæk kan fornemme undervejs, du er sådan. Og jeg bliver mindet om undervejs, hvorfor jeg synes, han er så fed at lytte til. Jeg kan så godt lide hans stemme, og så synes jeg også, at han har et eller andet topline specielt, du ved, som kan udvikle sig til at være helt crazy. Du ved, hvis han kommer i studiet med de rigtige folk, og måske han også kollaber med nogle folk og sådan nogle ting, det tror jeg, jeg har efterlyst lidt fra ham før også og sådan noget. Generelt bare i undergrunden, der er sgu ikke nogen af jer undergrundsartister, der samarbejder, jeg har stadigvæk ikke fattet hvorfor. Hvad synes I om det her? Jeg synes måske, at der var et mismatch imellem beat og hvad der blev lagt på det. Jeg tror måske, det er der, den ligger for mig. Fordi med den her type beat her, du ved, så tror jeg, at jeg er vant til, eller forventer lidt mere sådan, lidt mere rapid, lidt mere flabet på en eller anden måde. Og så fik vi noget, som lød meget blødt og lækkert, som kunne have været på alle mulige andre slags beats, føler jeg. Men ja, skriv, hvad I synes, det er så værdsat. Og jeg vil bare igen sige kæmpe, kæmpe tusind tak til alle jer, der tjekker de undergrundsvideoer herude. Det betyder så meget. Ses snart igen selvfølgelig. Peace.